Så Edgar, så tager vi lige en blæk. Rune, han har tabt en bil. Han er ved at kravle ned under. Hvor skal vi lige tage den med? Jeg kan ikke se den, Edgar. Nej. Der ligger en kiks der. Det er den bil. Et stykke kiks. Tak skal du have. Der ligger også en bil. Skal vi tage bilen med, Edgar? Hvor er den? Nå, den er helt inde under. Det er bussen. Det er bussen. Den er der. Tag den med ind, mens vi skifter.